Jeg ved ikke, hvem der har opfundet det første hus. Og da de skal bruges til at bo i, så kommer det nemt til at ligne en anden lidt. Tegnere kunne støtte brugen af bøg her i Danmark, så synes jeg, vi bør gøre det. Og jeg siger, brug bøg, det gør vi. Rigtige æg står der. Det er nødvendigt, når man arbejder tredimensionelt, at man selv modellerer formen op. Det er udført af almindelig hønsenet og gips. Og resultatet er det her, det er ved siden af. For hulkortet. Det er meget god. Det er meget sjovt, for det ligner det faktisk, når vinduerne står åbne en varm sommerdag. Der er jo mange, der synes, det var et rædsomt grønt hus. Der er også mange, der synes, det er nu. I hvert fald præmie fik første præmie, da man lavede en konkurrence om, hvilket hus der var Københavns grimmeste hus. Der fik det første præmie. Thank you.
lille isbjørn. Den er isoleret, sådan at isen i den holder sig i 24 timer. Den findes også i en større udgave. Ja, og den er så stor, så vi hjemme hos os bruger den til subterrin. Vi spiser mere suppe i, så han drikker spiritus, så den kommer mere i brug på den måde. Ryste en idé ud af ærmet eller finde den på, når man ligger på en sofa, den tror jeg ikke mere på.